Ja, så er jeg tilbage igen med et nyt indlæg til YouTube. Og årsagen til, at jeg laver et nyt indlæg, det er, at de der små, nederdrægtige barnerøve inden for de såkaldte efterretningstjeneste her i Danmark, de bliver ved med at finde glæde ved at køre rundt og chikanere mig, lige så snart jeg går uden for en dør. Så gør de simpelthen alt, hvad de kan for at genere mig. Det har de nu gjort i 16 år. 24 timer i døgnet i 16 år har de gjort det. Jeg kan godt lige helt kort fortælle, hvad det er, de gør. Det er altså, hvis jeg går ind i en forretning, så myldrer de bagefter mig. Og nu tænker du sikkert, at det er bare noget, det er bare fri fantasi og alt muligt andet. Men det er det ikke. Forleden der kørte jeg ind på en Rema-parkeringsplads nede i Ribe. Der var der, jeg talte dem. Jeg parkerede bilen ude på parkeringspladsen, og så talte jeg, hvor mange biler der kørte efter mig. Og der kom jeg frem til, at der var 18 biler, der fulgte efter mig ind på parkeringspladsen, og der var kun én bil, der kørte derfra. Så 18 fulgte efter mig derind. Og hvis vi så trækker en fra, så er det 17. Det er jo helt urealistisk, at der skulle være så mange biler, der altid kører efter mig ind på en parkeringsplads ved Netto eller Rema eller Lidl eller hvor det nu er. Jeg kørte ind på en Netto parkeringsplads ude i Hjerting forleden. Der var der 12 biler, der fulgte efter mig ind på parkeringspladsen, og der var kun én, der kørte derfra. Så tænkte jeg, der skal jeg jo ikke ind og handle. Altså, det ville være helt sindssygt at rende rundt ind i en butik, hvor der er 12 helt fremmede mennesker, der render og holder øje med mig. Så jeg kører hen til en anden Bilka, Netto. Og der var der 6, der fulgte efter mig ind på parkeringspladsen, uden der var nogen, der kørte. Og det var sådan, altså de kom lige efter mig. Jeg tænkte, så skal jeg heller ikke ind og handle der. Så jeg kørte ned på Stengårdsvej. Der var der 4, så vidt jeg husker, der fulgte efter mig ind på parkeringspladsen, og så var der vist nok 1, der kørte derfra. Så jeg beslutter mig for at køre ned til Netto ned på Darmvej i Esbjerg. Og da jeg kom derned, der var der sådan en rimelig ro på. Der var vist 1 eller 2, der fulgte efter mig ind, men det var slet ikke så skraverende, som det var de andre steder. Så jeg vælger at gå ind og købe mine ting inde i Netto der. Jamen, det er bare lige for at fortælle, hvor indlysende det er, det der sker. Det er jo ikke bare noget, jeg forestiller mig. Jeg kan jo bare parkere bilen på en hvilken som helst parkeringsplads, på en hvilken som helst, uden for en hvilken som helst forretning. Der kan jeg bare parkere min bil, og så kan jeg ellers bare begynde at tælle, hvor mange kommer efter mig, og hvor mange forlader parkeringspladsen. Og når der i 100 ud af 100 tilfælde altid kommer mange, mange flere, end når, inden at jeg er der. Ja, jeg skulle måske lige fortælle, hvad det var, jeg oplevede så sent som i aftes. Der kørte jeg ind på parkeringspladsen inde ved Netto, inde på Stengårdsvej i Esbjerg. Og jeg laver sådan nogle små krumspring ind i byen. Jeg kører i den gale retning, og så vender jeg bilen 180 grader og kører et helt andet sted hen, end der, hvor de tror, jeg skal hen. Så da jeg kommer hen på parkeringspladsen ved Stengårdscentret, der er de jo helt overrasket. Der er de slet ikke nået at komme ind på parkeringspladsen. Så jeg tæller kun 3 biler, der holder derinde, før jeg kommer. Eller da jeg kommer. Så det er det normale billede. Det er, at der holder lige 3 biler der. Så jeg går ind og handler.
Og da jeg kommer ud igen, der var der cirka 30 biler ude på parkeringspladsen. 30 var der. Og en tredjedel af bilerne, der sad der nogen inde i. Er det ikke mærkeligt? 10 biler, hvor der sidder nogen inde. De sidder bare og stirrer på mig. Det kan være et kærestepar, der sidder der. Hvor fyren han har fået et job ved Stasi-svinene og tjener gode penge ved at køre rundt og genere andre. Og så har han taget sin kæreste med og prøv at se, hvordan jeg tjener penge her. Og så sidder de bare der og glor på mig, uden at egentlig at vide, hvorfor. Men jeg lyver ikke. Der var nok cirka 30 biler, da jeg kom ud ind fra butikken. Og så var der en hel masse fremmede ansigter, der alle sammen skulle se giraffen. De sad bare og stirrede på mig inden deres biler. De skulle ikke ind og handle eller noget. De sad bare der og stirrede på mig. Og da jeg så kører derfra, der holdt de og ventede. Nu bor jeg i Tjæreborg, og de ved jo godt, hvad vej jeg kører med stor sandsynlighed. Så der holder de i vejkanten og venter på mig. Og når jeg så kommer der, så enten kører de ud foran mig, eller også kører de ud bag ved mig. Og så eskorterer de mig hele vejen hjem. Der får jeg eskorte. Det er sgu da et sygt samfund, for helvede. Altså, ved du hvad? Jeg har ikke gjort en skid andet end at fortælle, hvilke nederdrægtige, små, ynkelige hverdagspsykopater de er inden for den danske efterretningstjeneste. Det er alt, hvad jeg har sagt. Og det kan de ikke tåle at høre. Men det er der jo ligesom en grund til, at jeg har sagt. Nu kom jeg helt væk fra, hvad det egentlig var, jeg ville med det her videoindlæg. Jeg vil fortælle lidt om, hvad jeg har skrevet på Trustpilot. Og der kan du se her, der har jeg lavet 3 indlæg med PET, og 2 er fjernet. Så har jeg lavet 2 til Bilka, og de er vist nok fjernet begge 2. Så er der en her, der ikke er fjernet. Der er en mere, der ikke er fjernet. En tredje, der ikke er fjernet. Så har jeg skrevet 3 til vedrørende Little, hvor de 2 er fjernet. Altså, de fjerner dem, fordi jeg bruger nogle forkerte ord og sådan noget i min tekst. Det er derfor, de fjerner dem. Og det kan da godt være, at du er enig med dem i det, men så er vi så forskellige. Netto 2, hvoraf den ene er fjernet. Fakta er helt fjernet. Aldi er helt fjernet. Så har jeg skrevet en om dansk politi. Og det har jeg skrevet her, det er mærkeligt, at den er ligesom vist 2 gange. Altså, hvis jeg går ind og ser, hvilke indlæg jeg har lavet, så står den er derinde 2 gange. En tro kopi af sig selv. Det giver ingen mening. Her står, at jeg har lavet 10 anmeldelser. Der er 2419, der har læst dem. Og der er 23, der har givet den en thumbs up. Og jeg kører bare lige hurtigt henover, så du kan tage den på stillbilledet, hvis du vil læse det, der står. Den, der er her, den bliver vist nok vist derinde. Der står ingen steder, at den her, den er fjernet. Alligevel, så er den fjernet. Det er jeg ret sikker på, at den er. Men igen, altså tag den på stillbilledet, så kan du selv læse, hvad der står. Jeg kan lige forstå den lidt op. Og den anden der, som du kan selv læse derinde. Men den der, den kan du kun læse her. Så står der, at denne anmeldelse er blevet fjernet.
Og det er ude i Bilka, hvor jeg har haft den her oplevelse. Det kan du lige selv læse også. Og det var så biltema. Den er ikke fjernet. Men der er en Bilka mere her. Og den er fjernet. Den er blevet fjernet derudefra. Eller den er blevet fjernet inden fra Trustpilot. Jamen, så havde jeg en underlig oplevelse. Jeg var på broen inde i Esbjerg. Min kone og jeg var inde på broen. Og da vi kommer ud, vi havde ellers parkeret bilen et sted, hvor der var masser af tomme pladser. Der var sådan hele store områder, hvor der var tom. Så vi finder et sted at parkere vores nye bil, der, hvor der slet ikke holder nogen, sådan langt fra alle de andre i hvert fald. Og da vi så kommer ud igen, der er det stadigvæk tom over det hele. Undtagen der, hvor vi holder parkeret, der har de parkeret en foran, og så har de parkeret en på højre side, og en på venstre side, og en bagved, og så det var fuldstændig pakket ind i biler. Det var bare for at irritere os eller chikanere os. Det er sådan noget, de der små barnerøve, de finder glæde ved at gøre. Og der er en Kvickly. Der er en Lidl her. Så er der en Imerco, hvor det var lige før, de skulle have mit CPR-nummer for at sælge mig en peberkværn inde i Imerco. Var der nogen, der sagde total overvågningssamfund. Så er der en Lidl, som vist nok er blevet fjernet. Og den kan du selv lige læse ved at sætte den på pause. Og der er en Netto, som også, den er blevet fjernet også. Og der er en gammel en, der vedrørende Fakta, som også er blevet fjernet. Og så er der en Lidl mere, som også er blevet fjernet. Så er der en gammel en fra Aldi. Den er også blevet fjernet. Og så er der en af de der vedrørende dansk politi, som mærkeligt nok ligger der 2 gange med 2 forskellige datoer. Men det er vist nok samme tekst, så vidt jeg ved. Men du kan selv lige læse den. Den er helt tilbage fra 2018, kan jeg se. Og der kommer den så igen her. Og der er en Netto. Det ser ikke ud til, at den er fjernet denfra, men det tror jeg altså, den er alligevel, selvom der ikke står her, at den er fjernet. Men du kan selv lige læse den, uanset hvad. Så er der en her fra Stasi-svinene, og den er også blevet fjernet.
Du kan lige selv læse den. Jamen, det var sådan dem, der var på den her konto her. Så jeg lukker ned herfra. Tak fordi du så med.